håret blev sat op til løjer, øjne og smagsløg blev forkælet, og samme om man ikke også kunne købe sig en ny cykel. Mulighederne var utallige på erhvervs- og forbrugsmessen i Anversgårdhallen i Slagelse i denne weekend, og der var skam også noget smukt til øjnene, blandt andet fra korsørkunstner Simone Søndergaard. Jeg vil gerne vise frem alle mine malerier, som er kun en lille eksempel af, hvad jeg gør. Selvfølgelig har jeg ikke nok plads til at vise alle dem, men det glæder mig til at udstille dem her i det fantastiske område. Over 100 stande stod klar til at vise sig frem, netværke og måske få solgt deres sidste nye produkt. Vi har jo teorialarmer med til hjemmet, hvor at kunden kan få en melding på sin telefon, hvis der bliver indbrud hjemme hos den. Det kan styres via smartphones og tablets. Vi har nogle låse med, hvis folk stadigvæk har de gamle rundhovede nøgler, så er det med at få skiftet dem til nogle mere sikre låse. Og selvom tilbudene var mange, så kneb det lidt med besøgstallet. Arrangørerne havde håbet på 10.000 gæster, men var alligevel godt tilfredse med en tredjedel. Altså, der er jo rigelige udstillere, må vi sige. Og opbakningen der, den har været rigtig god. Vi kunne godt bruge lidt flere mennesker, men vejret har jo været godt, så det kan være, at de har brugt tiden til noget andet derhjemme. Humoren blev også leveret på messen, blandt andet via stand-up-komikeren Omar Marzouk. Det startede i folkeskolen, og vi skulle have diktat. Eller de andre børn havde diktat. Jeg havde ord bingo. Udover at vise deres varer frem fra kunderne, så var messens formål også at skabe mere langsigtede relationer mellem sælgere og købere. Jamen, vi får i hvert fald en del kontakt med nogle potentielle kunder. Og forhåbentlig så får vi solgt nogle produkter, som de kan bruge, sådan så de kan få noget mere tryghed i deres hjem. Hvis du har lyst, du er meget velkommen til at komme og besøge mig hos mig i Simones galleri i Korsør på gågaderne. Jeg holder åben hver dag kl. 13 til kl. 17. Alle er velkommen.